velkommen til Bøgevangskolens præsentations-DVD, som i løbet af få minutter vil give dig et indtryk af skolens hverdag. Bøgevangskolens tilbud er et botræningsforløb, der kan vare 1 eller 2 år. Det kan f.eks. være en del af dit STU-forløb. For at starte på Bøgevangskolen skal du være fyldt 16 år. Hver dag starter med, at du står op i god tid og gør dig klar til at møde til morgenmad. Du skal nemlig møde frisk, veludhvilet og velsorienteret til morgenmad kl. 7:30. Efter morgenmaden hjælper vi hinanden med at rydde op og gøre rent i fællesområderne. Der er også tid til at rydde op og gøre rent på værelset. Derefter mødes vi alle sammen i spisesalen til morgensamling med morgensang. Inden undervisningen start, går vi en lille tur i området omkring skolen. Undervisningstimerne på holdene starter kl. 9:15. Kl. 12 mødes vi i spisesalen og spiser varmt mad, der er fremstillet i skolens eget køkken. Kl. 1 genoptages undervisningen og fortsætter ind til kl. 4. Om mandagene kan du vælge mellem følgende 6 værksteder, der alle starter med bogstavet M. Mad til mange er et køkkenværksted, hvor du sammen med 8-10 kammerater og et par ansatte laver maden til middagen. Mode. Her lærer du blandt andet at sy dit eget tøj. Mine livretter. Hvis du vælger det værksted, er du sikker på mindst én gang under dit ophold på skolen at få din livret. Mekanik. Her lærer du forskellige håndværksmæssige opgaver, som f.eks. at lappe en cykel. Motion er det værksted, hvor du får sved på panden, træner forskellige holdspil, men du lærer også at svømme. Musik og drama. Her bruger du perioden sammen med kammeraterne på holdet til at lave en lille forestilling, som de øvrige elever så kan overvære. Ugens 3 midterste dage. Tirsdag, onsdag og torsdag bliver du undervist sammen med dit eget hold. På hvert hold er der cirka 10 elever. Den ene dag lærer du at vaske tøj og lave mad. Du kommer også til at lære om gode indkøbsvaner. De 2 andre dage skal du have samfundsfag, boligfag og familiefag. Der er også dansk, matematik og EDB-undervisning på skemaet. Om fredagen kan du vælge forskellige kreative værksteder, alt efter årstiden. Hver eftermiddag slutter med noget fælles indtil kl. 4. Det kan være fællestimer, fortælletimer, idræt eller vejledning. Kl. 6 spiser vi aftensmad, derefter er der ugens første 4 dage et tilbud om aftenundervisning. Det kan være motion, musik, engelsk eller tysk, men mest kreative værksteder. Du kan rejse hjem stort set hver weekend, når undervisningen er færdig fredag kl. 2:15. Du kan også være her i weekenden, hvor du sammen med den lærer, der er på skolen, og dine kammerater i fællesskab finder ud af, hvad I vil lave. Hver forår rejser vi en lille uge til en europæisk storby som afslutning på et skoleår. Det kunne blandt andet være Amsterdam. Kl. 10:30 er det ved at være sengetid.
Når skoleåret slutter, skulle du gerne have styrket dine personlige og sociale kompetencer. Det vil sige, at du er blevet bedre til at klare dig selv og være sammen med andre. På gensyn på Bøgevangskolen.